Oh, hej folkens, velkommen tilbage til Sly 4. Vi skal have Sir Gallif, eller jeg vil kalde ham Sir Lancelot, fordi det ved jeg ikke. Men han har en mission lige nu, og ham skal vi i gang med. Og i mellemtiden, der har jeg nogle lækre stykker Mabu Menuka foran mig. Det er altså noget af det bedste chokolade, der er. Måske fordi jeg er vild med chokolade Nuka, og de her Mamma Minuka, de er simpelthen bare så lækre. Om, nom, nom. Dem har jeg godt nok svært ved at holde mig fra. Godt, lad os komme over til stedet. Tak, så den flaske havde jeg egentlig nok fundet ved et uheld på et eller andet tidspunkt. Fordi du sagde, jeg slog bare lige de stykker bare random. Nom, nom, nom. Ballongerne deroppe er ikke bare dekorationer i cirkuset. Den sorte ridder bruger dem til at overvåge vores bevægelser og samtaler med. Lad høre. Hvordan lader sådan en ting sig gøre? Det er ikke. Lad os bare sige, at ballongerne har maskiner, der er ligesom øjne og ører, de kan optage ting på lang afstand. Og du er den eneste, der kan nå dem. Sig ikke mere. Sandelig skal jeg ombringe disse luftdæmoner. Frygt ej længere deres vederstykkelige blik. Bring mig en katapult og en meget stor sten. Lige et øjeblik. Du skal finde de rigtige steder at bruge din katapultteknik og nå sikkert op til ballongerne. Bagefter kan du ødelægge deres maskiner. Javel. Som du vil. En velvalgt mulighed for at anvende min katapultstyrteknik. Åh ja. Simple hindringer hæmmer ej min opstigning. Min katapultteknik er skam kraftfuld nok til at kvase barriererne hist. Nice! Fik jeg så ikke lige teknisk set en til? Ja, ultimativ Bentley. Godt klaret, Galle. Nu skal overvågningssystemet til Intel gøre os. Slap! Glimrende. Der er to balloner tilbage. Jeg var lige ved at spørge om sådan et, hvordan ved han, hvad en speciale er, men nå ja, den der bog har han vel nok læst. Dette tårn er ingen udfordring for min katapultsmadderteknik. Jeg kunne bestige tårnet med den ene hånd på ryggen. Sådan. Det er det system. Bye bye. Eminent. Bare en anordning mere, så er vi færdige. Bare stik ham ned. Godt nok drabeligt af et spil. For, eller som jeg ikke... Eller jeg ved faktisk ikke, at det her målgruppen er yngre personer. Men man kan da i hvert fald antage, at målgruppen er ikke
voksne mennesker? I don't know. Lad os fuldbringe færen. Færen. Snart vil dødsstødet føre os igennem. Ro på. Okay, Galle. Ja. Fremragende, Galle. Nu kan vi frit kommunikere. Farvel. That music. Okay, lad os se, hvad vi så får. Vi har faktisk 33% masker allerede. Ret godt gået egentlig, når man tænker på, at det faktisk ikke er noget, vi har let efter. Jeg fik ikke nok ikke rigtig fat nogen penge. Det gjorde jeg ikke. Så kan vi nok ikke rigtig købe noget. Åh, kasteskjold. Lad os tage det. Kom så, Sir Gullif. Bom, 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 bom. Bom, bom. Åh, nej, nu får jeg lyst til mere af det her chokolade her. Det er ikke godt. Det er godt, man kun kan købe dem i 100 grams blader. For jeg kan simpelthen bare ikke holde mig væk fra dem. De er så lækre. Wow, ro på. Nom, nom, nom. Haha, du kan ikke nå mig. Nice. Som jeg berettede, Bentley, bevogte slottet sandelig af et modbydeligt uhyre. Altså, hvis det er rigtigt, så indikerer avanceret geologisk teori, at dette voldgravsmonster kun kan gemme sig inde i den hule. Ganske vist. Kunne det ligeledes skyldes, at hulen er den eneste i området? Klart. Hvis det altså overhovedet findes, det hele lyder som noget overtroisk sludder. Betvivler du mit sande vidnesbyrd? Tillad mig da at udradere dette ugudelige bæst og kvæle din vantro. Rolig lige et øjeblik, Galle. At drage til hulens indre alene kan være temmelig helbredsskadeligt. Næh, Bentley. Frygt dig. Jeg vil bevise, hvad en sand kuberrider er værd. Nå. Ligger indgangen til hulen. Fremad mod sejr! Hey, der... Malita, hvad laver du? Slap af, haletrol. Jeg holder bare øje med dragedræberen. Jeg mindes ikke, at du holder øje med mig, når jeg er ude. Kun når jeg prøver at fange dig. Jeg synes, Gallif er charmerende. Han har et godt hjerte, selvom han er et stædigt fjols. Ja, så må du hellere komme afsted, før ridder Fjols får sig selv spærret ind igen. Ridder Fjols. Nom, nom, nom. Jeg skal nok være med mere. Så fedt er jeg hele min controller tør, hvis jeg gør det. Disse dunkle huler slører bæstet til stedet. Wow. Ja,
Lad æren blot skinne! Nå! Næste gang burde jeg måske anskaffe mig en rustning af lettere støbning. Den fordærvede skabning vil snart føle min vrede. Perfekt. Bæstet her vil snart lære Tudor-familiens tapperhed at kende. Oh, fuck. Det var ikke så godt, det der. Sådan der. Hvilken videre kvælende spaceretur, bortset fra det truende slag mod uhyre. Videre kvælende. Søvns! Dragen er ikke af kød og blod, men af jern og stål! Hellige håndgranater! Genrobot! Gallef! Monstret er en kæmpe stor maskine! Nej, det havde vi slet ikke gennemskud, havde vi. Så sødt, lille fest. Snart er din skæbne for sig. Nå, det var sikkert ikke lige så godt. Elendige vandskabning, mød din overmand, ridder Gallith Cooper! Hvordan vidste han, hvordan det fungerer? Den sad til opladning! Du har tændt for den! Åh oh, nej! Kanske ridder Bentley havde ret. Nom! Okay, din grådige blikdåse. Lad os se, hvad du gjorde der. Oh yeah. Whoa, fuck. Shit. Oh yeah, kom så. K-
kan hun overdrive mere med det stønne der. Au. Sådan der. Nå, den kunne jeg jo ikke nå. Wow, den faldt bare ned. Okay, nåede jeg teknisk set lige dem begge to? Nej, det talte ikke. Ups. Sådan der. Ak, jeg har det, som var jeg blevet lavet til medister. Åh, er du såret, Ridder Gallif? Jeg aner, mit lægeme er helt. Jeg takker, skøn jomfru. Det piner min ære dybt at blive reddet af en fager ungmø som æder. Jeg tror, jeg forstår. Skal vi kalde det vores lille hemmelighed? Jeg ville være taknemmelig og stå dem i gæld. De er sandelig en elskværdig mø, jomfru Carmelita. Den slags kan jeg godt lide at høre. så dejligt læk ud, hva'? Den smiler ikke, eller sådan noget. Ja, det var ikke så godt. Nej, det var ikke så godt. Ah, det var Martin Murray's tune, lad os prøve. Come on. Wow, mine næver, de var sindssyge. Wow. Boom, boom, boom. Nice, even. Efter. Vi bliver nødt til at ramme den sorte ridder, hvor det gør ondt. Og det betyder at stoppe de operationer, han har gang i landsbyens butikker. Murray, du skal først besøge kroen. Beklager, Basse. Ingen tid til snacks.
Kron bliver nu brugt til fremstilling af brændstof til de mekaniske robotvagter. Gå ind og gør, hvad du er bedst til. Ødelæg det hele. Bagefter, Sly, skal du tilbage til skomageren. Vi er nødt til at stoppe de maskiner, der fabrikerer koloenorme maskindele. Sidst, men ikke mindst, gælder det dig, Gareth. Du skal infiltrere bageriet. Målinger fra mit instrument viser, at det forsyner de andre faciliteter med strøm. Du er den eneste, der kan nå op på anden sal, hvor du sikkert vil finde en generator. Der er ingen tid at spille. Lad os så komme i sving. I sving! Wow! Okay, I hørte Bentley. Sammen kan vi få stoppet hele det her foretagende. Har du lyst til at røre ved hans hænder? Så er der bøllebank! Hyd, Murray. Du skal gå hen til kronen. Der tror jeg, at du sikkert bare kan gå ind gennem hoveddøren. Mener du sådan, slå døren ind? Nej, jeg mener gå ind. Altså, det er rart med muligheder. Mange tak. Du bliver lige lavet om til et lommeur. I'm sorry, men du... Okay, den kan jeg ikke samle op. Kunne jeg samle sådan en lille fin gris op, så gør jeg lidt om til bacon. Bacon. Omen, omen. Hvem siger nej til en omgang bacon? Nu skal du slukke for blandingssystemet. Prøv at slå karrene fra. Modtaget, makker. Murray kaster en regn af ødelæggelse som en smertesky. Interessant sammenligning. Prøv at få vagterne ned i karrene. Hey, der er der vagter. Hvad var det for noget? Sko. Hej, hej, jeg skal lige bruge dig. Murray, jeg frygt din gydende tornado af ødelæggelse. Hej, åh. Hvordan fik jeg fat i den? Der er en på vej. Hej. Nå, okay, det kunne man ikke. Kun én til, Murray. Hey, det her er godt for min kondi. Murray, triumfere. Woo! Så er den lille del færdig. Haha. Jeg synes, den her... Det er ret sjovt, at vi allerede er i gang med operationen, teknisk set, den der faktisk, altså selve, hvad kan man sige, slutningen af den her verden. Jeg synes, at ridderverden er godt nok kort, for vi er allerede nået til operationen, hvor vi ligesom skal vælte problemet, og det er sådan, at det er lidt tidligt, synes jeg måske. Hvad var det? Hvad var det? Vende tilbage til skomageren. Hvad end de laver derinde, kan det ikke være godt. Lad os lukke det ned. Den klarer jeg. Fuck! Indbrud. Du der. Og... Herover. Målet er nået.
Ah, owned. Frygt den kappe, frygt den djævløret slejkriger, I don't know. Så. Find kontakten, der slukker det hele. Her er nogle usædvanligt stærke målinger fra butikken for de niveauer. Hvorfor finde en kontakt, der slukker det hele? Hvorfor ikke bare smadre det? Nej, her ser det ud til, at buen vil være praktisk, men du må hellere passe på laseren. Hvis den skærer rebet over, mens du er på det, falder du ned i pølen under dig med hvidglødende smeltet metal. Er det farligt? Nogle gange fatter jeg ikke din humorslej. Sådan der. Ja, den er ikke ramt. Måske kan Bindi lave noget lasersikkert ræb næste gang. Åh, du er tæt på. Jeg tager over her, Sly. Der er musik der. Fuck! Sådan der. Perfekt. Hacking udført. We just hacked it. Loading screens amazing. Oh yeah. Der skal nok være lukket i lang tid. Bortset fra, at man bare kan tænde igen. Kom så. Hey, der skulle være mørkt, ja. Du skal slippe ind i bageriet. Hvis vi kan lukke den ned, kan vi se den stopper for den sorte ridders gerne. Hej, hej. Jeg vil befri la... Jeg vil befri la... Jeg vil befri Langeland. For den så lange, forfærdelige skæbne. Du skal ovenpå, men jeg kan ikke se... Se dig omkring. Der må være en vej op. Overlad det blot til mig, Bentley. Åh, der! Wow, ro på. Okay, så er det nu. Du skal slukke
for de tre subgeneratorer for at slå centralenheden fra. Men vær forsigtig. Jeg frygter, at systemet genstarter automatisk, så du skal deaktivere dem alle, før det sker. Nok pluder og kløjse de gøj. Nu går det løs! Bekløjse de gøj? Hvordan vil den genstarte? Det er på tide at stoppe det djævelskab. Nej! Hvis du bryder laserne, genstarter generatorerne. Det genstarter ikke. De snyder. Det er det, de gør. Nej! Hvilken slags diabolsk troldtøj er dette? Nej! Sandhed et kringlet problem. Så! Yes, søren! Nå! Cool guys don't look at explosions. Smadret den sorte ridders gerninger. Da-da! Så kan den sorte ridder lære det. Nu kan han ikke længere gøre noget som helst, fordi vi har destrueret alt. Mwahaha! Så. Hjerte i granatschok. Oha. Det lyder rart. Det er farligt. Åh nej. Men ja, folkens. Det er desværre, som I nok har bemærket tid til, at vi skal sige rigtig mange tak for smad i den episode af Sly 4. Så ja, jeg vil sige rigtig mange tak for smad. Og ja, siger.